Så der, så er det onsdag morgen, og her er en update, hvor vi skal åbne pakker. Vi starter med at åbne dem her. 5. december. Lad os se, hvad den har på. Nej, jeg er strøm. Det er strømper. Nej. Det er ligesom en lille del. Underbukser. Det er simpelthen en underbukser, jeg har fået af den såkaldte nisse. Perfekt. Lad os håbe, vi får noget bedre i Toms julekalender. Yankee bar. Original. Det var bedre. Vi ses senere. Hey guys, så er vi ude på i Frederiksmarken. ADF's træningsanlæg, hvor vi snart skal interviewe nogle spillere herom. 40 minutter af en halv times tid. Det skal nok blive sjovt. Vi ses senere. Okay. Hvilken betydning har udenlandske spillere for dansk fodbold? Det er på en eller anden måde jeg synes, det er en vigtig faktor i fodbold, fordi du kan se, der er mange af dem, der kommer med noget ekstraordinært. Her i Danmark, der har vi en måde at opdrage fodboldspillere på, og det er meget sådan skoleret, at man spiller på en bestemt måde i Danmark. Men det er også fint at få nogle input udefra. Du kan se her mange af de ekstraordinære spillere, der kaldes Brian Hunt, Bundur, Sejner, de kommer fra andre fodboldkulturer, så de... Det er godt med noget balance frem og tilbage, og ja. Kan hjælpe hinanden. Hvad med, hvornår er man sådan en god fodboldspiller? Sådan uddyb det. Altså hvis jeg skal gøre det kort, så er du en god fodboldspiller, når du formår at løse den opgave, din træner han giver dig. Hvis det er at sørge for, at deres højkant han ikke rører bolden hele kampen, så er du en god fodboldspiller, hvis du kan gøre det. Hvis det er at lave 100 indlæg i en kamp, så er det det. Altså det handler om at kunne gå klar en opgave, ligesom alle andre steder. Ja. Hvad synes elitefodboldspillere om sådan amatør sådan, eller bredde fodboldspillere, som vores lærer har kaldt, at vi skulle kalde det? Jeg synes, det er pissefedt. Jeg ser selv alle mine kammerater spille i især fodbold serie 1 flere gange om ugen, hvis det er muligt. Jeg vil ønske, jeg også kunne tage op og træne sammen med dem, for jeg synes, det er lidt anderledes. Omklædningsrummet er også sjovt på en anden måde med øl og fest og hvad det nu er. Og jeg synes, det er... Jeg synes, det er mega fedt at være med bredt fodbold, og jeg elsker at komme og se det. Men jeg er også heldig, at jeg spiller her i Aarhus, så jeg har alle mine venner omkring, og jeg kan se dem. Synes jeg som professionel elitespiller, at der er for mange penge i fodbold? Eller om der er for lidt? Det ved jeg sgu ikke. Det har jeg ikke. Det ved jeg ikke, om jeg har en holdning til. Jeg har svært ved at sige, om det skulle være mere eller mindre. Altså, hvis vi tager en som Ronaldo og Neymar med i sådan noget. Jeg synes, det er voldsomt. Det er voldsomt summer, jeg hører om, når jeg hører, hvad de tjener. Men igen, altså, jeg er også bare nødt til at sige, at han står model til så meget. Folk, de skal... Ja. Han kan ikke leve et normalt liv. Han kan ikke gå ned i brusen og handle. Og han skal stå model til 800.000 mails om dagen, eller hvad han får. Og jeg synes, at han skal være et forbillede for hele verden nærmest, og en af de mest kendte mennesker i verden. Hvad så med her i Superligaen? Det ved jeg ikke. Det er svært at sige. Superliga-spillere er jo godt betalt i forhold til det normale arbejdsmarked, men man kan også sige, at som fodboldspiller, så har du også 100.000 ubetalte timer, indtil du bliver professionel. Og efter du er færdig med at være fodboldspiller, så skal du også til at finde et arbejde. Så om det er for meget eller for lidt, det ved jeg sgu ikke. Ja, og sidste spørgsmål er det vigtigt for elitefodbold, at der, eller der findes en god bredde i Danmark? Det synes jeg. Det synes jeg. Det er med til at give, hvad hedder det, jamen, det er med, bredt fodbold er med til at skabe fodbolden i Danmark, fordi hvis ikke der er bredt fodboldspillere, så kommer der heller ikke nogen ungdomsfodboldspillere, og hvis der ikke kommer nogen ungdomsfodboldspillere, så bliver der heller ikke nogen gode danske fodboldspillere, okay. Så
alt sammen er vigtigt. Især ungdomsfodbold synes jeg næsten er det vigtigste, og så kommer bredde og elitefodbold over. Men det er vigtigt at have en masse klubber, som danner en masse fodboldspillere, for jo flere der spiller, jo bedre bliver vi. Yes. Hey guys, lige en update. Jeg skal sætte dig med et projekt igen, efter mig og Niklas, vi havde været ude og interviewe AGF. Vi fik lige en hyggelig snak med Josef Tutu, inden vi så interviewede Jens Dage. Så det skal nok blive godt. Vi ses senere. Det var da dit format. Men du kan jo ikke finde ud af at redigere det fra, så... Jo. Det var vist lige en glas, der lige stinder der, det er så også lige det, du vil sige. Hey guys, lige en update her. Hvad er det, du skal have her lige? Det er et F-besøg, det gik rigtig godt. Vi er meget nødt til at sige, at vi fik en god snak med, hvad hedder han? Josef Tutu. Han var meget hyggelig at snakke med, kort. Og så interviewede vi Jens Dage, viceanfører. Så det var meget vellykket, vil jeg sige. Hvad synes du om det, Simon? Jamen, det er meget godt. Der kan du se. Men nu, så er I skulle lige skruet over Word-dokument, så vi har vores rapport færdig til vores projekt. Den støje, vi afleverer her i aften eller i morgen, eller hvornår det nu er. Og så stjæler vi fremlægget i morgen. Lige nu er bistorbilene på besøg på Aarhus Stiften. Er det det, Simon? Ja, det tror jeg. Jeg ved ikke. Det er også det. Perfekt. Han var i hvert fald et eller andet her i Aarhus. Bistorben her i Aarhus. Vi ses senere. Hey guys. Min mor var fra lige kom lige forbi med min skrab juletalender, fordi vi skulle synge sammen med mig og mange andre, da bistoppen han var her. Men nu skal vi skrab og lade os op, at jeg får 10 juletræer, som sandsynligt får det her meget, meget lave. Rum. 1.000. En julemand. Han giver 50.000. Det er også godt. Hvor var det? En tromme. Det var dejligt. Så er vi tæt på at vinde 1.000 kroner. Så er vi 2 skridt nærmere at vinde 1.000 kroner og et skridt nærmere at vinde 50.000. Det er positivt. Vi ses senere. Hey guys. Så er vi færdige med alt. Og vi er klar til aftensamlingen. Og vi er færdige med aftensamlingen. Så jeg håber, I har nydt den her video. Og så ses vi igen i morgen til endnu en omgang af Legenden Lasse Løgmarts vlog. Vi ses.